Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske. Om bæredygtighed, omkring hvad hedder det, økologi og noget at lave tingene selv og sådan noget. Ja. Det er du stor tilhænger af. Det er i hvert fald blevet, kan jeg se. Ja. Hvordan er det startet med, at du er startet med at være tilhænger af det her? Jamen altså, det starter vel i mit job som lærer på Holkærskolen, og så bliver man jo serveret forskellige problemstillinger sådan i verden og sådan noget. Ja, det må man da kunne gøre noget ved. Og sådan noget. Og hvordan altså nu ser det gennem din lærer, altså gennem læreren på Holkærskolen, hvordan det, altså hvordan kommer man tanker, at man skal lave projektet nu? Jamen fordi så, altså det, der er alle mulige mål, man skal igennem som lærer. Hvordan startede det? Jamen vi havde et forløb om affaldssortering, og så, ja, så er det egentlig startet lidt derudfra. Så. Det vil så sige, og så har I så fundet ud af, hvordan kan man bruge gamle mælkekartoner til at lave svampe og sådan noget, eller hvordan? Ja, det var sådan lige en hurtig genvej. Hvad hedder det? Jamen det startede egentlig med, at jeg prøvede at se, hvordan kunne man kompostere ting. Og der er jo et hav af forskellige måder at kompostere ting på. Ja. Altså det kan man jo gøre indendør, altså komme sit madaffald i en stor urtepotte og blande det med lidt jord og lidt visne blade og sådan noget. Så kan man faktisk have tingene til at stå og kompostere indenfor og få pottemuld ud af det, altså plante nogle planter i det. Eller ja, man kan selvfølgelig også bare slæve det ud i haven og få åbnet til det. Og hvad er processen i det, når det komposterer? Hvad du siger, det hedder? Ja, når det komposterer, jamen så bliver det sådan, ja, nedbrudt, og hvad hedder det, og så kan de nye planter i bruge. Det er noget med regnorm og sådan noget, er det ikke det, der gør det? Jo, det vil. Jo, er jo mikroorganismer og sådan noget. Altså der er, i jord der er der meget mange mikroorganismer, som sørger for at, ja, at nedbryde organisk materiale. Så tog du så med hjem, og så gik vi i gang hjem. Hvordan startede jeg hjemme med at gøre det? Jamen så, jeg har jo søgt sådan lidt rundt på nettet og sådan noget, så fandt jeg af forskellige løsninger og sådan noget, men der var også sådan noget, der hed en byspand, tror jeg den hed. Man kalder den eller sådan en byspand. Ja. Nej, sådan en indendørs komposteringsting. Ja. Hvor man egentlig sådan skiftevis kommer altså organisk affald ned, og det kan være alt muligt. Det kan være en hakkebøf, og det kan være gammel pasta og gulerødder og kartoffelskræller, alt verdens ting. Ja. Alt hvad der er organisk. Og så lægger man det sådan lidt i lag med, hvad hedder det, noget organisk, og så noget, hvad hedder det? Jamen, det er sådan noget pulver, ja. Man kommer over. Ja. Og så sker der egentlig den proces, der sker ind i vores maver, at det bliver nedbrudt af nogle, hvad hedder det, nogle bakterier, som ikke skal bruge luft. Okay. Sådan, ja. Og så gør det egentlig det, at den der masse bliver nedbrudt, og så ligner det egentlig sig selv, når det kommer ud. Men det er egentlig, når man så kommer det helt ud i haven, så går det lynhurtigt, så går det måske 2 måneder, så er det bare helt komposteret. Ja. Hvorimod, hvis man kommer det ud i sådan en almindelig. Du kender de der store og grønne spande, man kan få fra kommunen, hvor man bare fyrer sit madaffald ned. Ja. Hvad hedder det? Der kan jo godt gå et års tid, for det er helt kompliceret. Ja, det går i hvert fald lang tid. Ja. Altså afhængig af, hvordan man lige får rodet rundt i det og gjort ved. Hvordan går der med spanden, altså, du har hjemme? Hvordan går der med det? Jamen altså, når du har fyldt spanden op, så skal den lige stå en måned. Og så, okay. Ja, altså lige for, at det her mikroorganismer, det lige får ordentligt fat, og så ud i haven med den og grave den ned, og så lige lidt jord ovenpå, og så, hvad hedder det, jamen så går der et par måneder, så er den, ja. Så er det skal være. Så er det klar til at bare gå ned? Ja, ja, ja. Så ja, man kan også bare grave det ned ved siden af et pæretræ, eller så sørger næringen til for at finde ud til de steder, det skal.
Men det vil så sige, at komposten kan man sådan set bruge til at lave næring i sin have, altså til at få noget andet til at gro, eller hvordan? Ja, endelig. Men altså, man lige det sjove med den der spand, det er jo egentlig, at man kan, hvis man bor i lejlighed, kan man jo også bruge det. Altså, så kan man jo bare ude på altanen, eller ude på sit badeværelse, eller forskellige andre steder, så kan man jo, hvad skal man sige, altså have en stor spand med jord stående, så hvor man sådan hele tiden blander sit, sit forkomposterede, hvad hedder det, materiale i. Og så, jamen, så har man jo egentlig til forskellige projekter inde i stuen, hvad man kan jo tænke sig at plante af, er det ikke, minigrønt, eller almindelige potteplanter kan man jo også. Tomater og sådan noget, man kan jo plante alverdens ting inden der. Er det planen fremadrettet, at det skal du prøve at dyrke også? Ja. Jamen det tænkte jeg egentlig. Ja, fordi udfordringen, det er jo lidt det der med, at man skal have grønt hele året rundt. Hvad hedder det? Ja, man kan selvfølgelig gå ned i Rema 1000 og købe en den her agurk eller en tomat, men det er jo fjollet, at folk skal køre helt fra Spanien med agurker til os. Ja. så det er jo bare med at få gang i nogle indendørs drivhus. Ja. Det ved jeg ikke. det hele er næsten på planlægningsstadiet. Altså nu har jeg fået lidt gang i det med svampene, som jeg så får til at blive, hvad hedder det, ja, når svampene er færdige med at spise kaffegrumsen, så kommer de jo over til nogle melorme, og så forestiller jeg mig, at så går de og pøller lidt rundt i det her kaffegrumser, mens de bliver store og lækre. Ja. Og så kan man så spise den. Det er jo blevet meget ind, det der med, at man kan spise insekter. Jamen helt sikkert, ja. Ja. Så det er ligesom planen at have sådan en lille farm med insekter? Eller hvad? Ja, men mere den der cyklus, der interesserer mig lidt. Det der med, at man tager noget affald, noget kaffegrums, og så spiser melormen det. Og så det restprodukt, man får derfra, det kunne man jo så plante noget i. Ja. Inden der altså nogle mini-grøntsager, eller hvad man nu finder på at plante i det. Ja. Det er simpelthen også, altså udover man kan spise melormene, så holder de også gang i cyklussen, kan man forstå på den måde. Ja, nemlig. Og det er stadig på forsøgsplanen, men jeg håber, det virker. så. Men nu går vi over insekterne, men er det kun melorm, og nu er det jo også forkyllinger, du har. Er det kun det, du har planer om? Ja, indtil videre i hvert fald. Ja. Hvad hedder det? Men altså, man kan jo spise alverdens forskellige insekter. Det er jo bare et spørgsmål om at holde liv i dem og få dem til at yngle. Altså der er melorm, de er jo meget taknemmelige, har jeg hørt. Indtil videre lever de fleste i hvert fald i det her kaffegums. Ja. Hvad hedder det? Det er lykkedes med svampe, for de har jo lavet i mælkekartoner, så vi skal snakke om det her lidt senere. Ja. Men hvordan har hele processen været? Har det været spændende at få det til at lykkes og se, hvordan det vokser og sådan noget? Eller hvordan? Ja, fordi så... Altså, det er sådan lidt en, hvad hedder det, det må ikke helst ikke blive for omstændigt, altså når man ser, hvad hedder det, på YouTube, hvordan man gør sådan noget, så er det jo sådan, så spritter de af, og så tager de det ene og det andet, og køber ting ind til det og sådan noget, men det, altså, det bedste er jo, hvis man kan bruge nogle spildprodukter fra husholdningen, og alt det der hygiejniske noget, det bliver også en lidt, det bliver lidt for... Ja, på en eller anden måde. Ja.
Så jeg tænker, sådan, så jo mere simpelt man sådan kan holde det, jo bedre, tænker jeg, at det er. Det er også noget, man kan børnene med til. Ikke? Du har jo to børn. Er det noget, man kan have dem med til? Jamen helt sikkert, ja. Ja, den mindste hund er i hvert fald med til at spise nogle af de der svampe og sådan noget. Det kan man meget godt lide. Ja. Hvad har børnene sagt til det, at I skal til at dyrke melorme og sådan noget? Jamen lige det der med melormene, tror jeg ikke, jeg får dem til at spise. Men, okay. Så men nu er de der sådan ved at... Hvad hedder det? Ja, men altså, vi har været i Randers Regnskov og som forskellige andre steder, okay. hvor vi har prøvet at... Okay, man kan få nogle snack-tallerkener og sådan noget, ja. Hvor de har gjort meget ud af, at man kan se insekterne. Ja. Så hvad hedder det? Så, ja. Så det er men det er jo meget forskel på, hvor de er inde, fordi når det er... Mens de spiser deres pomfritter. Ja. Ansorgan, når det er sådan lidt fugtigt miljø, så vil de gerne være forovet. Ja. Og når det er... Ja, vi spiser jo meget inden. Ja. De er meget gerne i havregryn. Og vi er jo meget sådan bevidst om det med konsistens. Ja. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan få mig selv til at spise, hvad hedder det, altså forkyllinger, fordi der er jo noget, der stritter og, ja. Og gør ved. De der melum, de er sådan lidt mere, ja, det ved jeg ikke, havregrynsagtige, eller hvad skal jeg, eller de har sådan lidt mere en konsistens, hvis man lukker øjnene, at man... Ja. Ja. Har du prøvet at smage melum? Jamen, jeg har også prøvet at smage forkyllinger og sådan noget. Hvad smager de? Altså melum, de smager jo sådan... chipsagtige, altså afhængig af, og hvad hedder det, ja, forkyllinger, de smager jo, altså det, man sådan fodrer dem med, jeg kan ikke engang huske, hvad jeg fik, jamen der tror jeg, de jo, det blev noget karamel, eller hvad. Okay. Og, jamen ja, sådan i flere lejligheder, så smagte det. Ja, okay. Så, meget sjovt, så havde jeg jo med ud, eller, ja, vi var her, hele familien er stadig ude til Tange Elværk, der havde de også lige sådan en seance, hvor og tilberedte alt muligt, ja. Og det var sjovt nok, jeg kunne ikke få mine forældre til at spise det. Det var ellers, det er sådan lidt den omvendte verden. Ja, ja. Men børnene, de smagte det da. Ja. Men er det fremtiden, at vi skal leve af insekter? Jamen det siges der jo. Hvad hedder det? Det er jo, vi er jo ved at løbe lidt tør for ressourcer. Ja, okay. Ja, man kan sige, der er mange ting i det. Altså, der er mange, hvis man skal tage den snak, så... Der er mange der, de efter de her køer, der går rundt og spiser græs, og de er for store, og hvad hedder det, men i virkeligheden så er de jo bare, der er jo ikke noget i vejen med køer, de er jo bare, hvad skal man sige, fejlplaceret lidt. Ja. Fordi i Danmark, der, altså når græsset vokser op, så hvis det så visner, så er der alle nogle mikroorganismer, der tager sig af det, og får det til at blive nedbrudt. Men de steder, hvor det er tørt, så kan vokse græsset op, så visner det, og så er der ikke noget til at tage. Så kommer der ikke noget at tage over. Nej, det er ikke. Ej, der kunne en ko være meget nyttig, altså hvis den lige kunne spise græsset, inden det tørrede. Ja, ja. Og så kunne man jo få det nedbrudt, og så havde man jo gødning fra koens afføring. Ja. Så i virkeligheden, så er der jo mange fornuftige ting i verden. Det skal bare lige pustles lidt tilbage. Ja, så det er jo, det er sådan, er det billigere at være bæredygtig selv, end at skulle købe? Det ved jeg ikke. Det er ikke sådan regnet på nu. Men jo, det tror jeg da, altså, hvis man kan finde det hele ud af haven, så må det da alt andet lige være billigere. Ja. Altså nogen, der siger, at for eksempel med... Altså dem, der går meget op i høns, for eksempel. Mm. Hvis man har sine høns til at løbe rundt i haven, eller hvis man har dem inde i bur, det skulle sådan cirka give det samme. De spiser det samme af mad. Altså at man skal tilføre samme mængde af mad til dem. Ja. Selvom de selv går og finder noget, men så bruger de så også energien på at jage rundt efter, okay. efter det. Så på den måde, så man får jo selvfølgelig nogle sundere æg. Ja. Har du planer om det, at skal have høns eller hvad? Jamen, jeg har haft før, men hvad hedder det? Ja, det har lige været lidt på pause. Ja, okay. Men det hører så godt sammen med det, der hedder en skovhave. Sådan med høns og skovhave, det hører godt sammen. Ja, det er for noget, en skovhave? Jamen, det er sådan en, den er lavet i forskellige lag, at nederst har vi altså alle mulige forskellige spiselige... flereårige grøntsager eller planter i det hele taget. Og så har vi nogle bærbuske, og så nogle træer, og så ind imellem så tonser de her høns rundt og spiser ting, eller muskusænder, hvis man har mange, dræbersnegle, så er det godt lige at have et par muskusænder, de ligger både æg og spiser snegle. Ja. Så man, det er bare med at bygge det sådan, at det kan passe sig selv så meget som muligt. Okay. Så det vil sige, at man kan sagtens som husejer altså have forskellige dyr hjemme i sin have. Ja. Som buskusænder og høns. Jamen det er det forestillet mig. Ja. Altså, der kan jo selvfølgelig altid være lidt
problem med naboerne, hvis man har en hane eller sådan noget. Ja, det kan man så forestille sig. Det er jo også noget, man ikke må, er der ikke noget med det? Jo, eller der er noget med, at den må ikke stå for tidligt op eller sådan noget. Men ja, ja. Man kan bare lukke den ind i hønsehuset, så. Ja. Altså, den gale jo ikke, før det bliver lyst, så. Altså, der står en mælkekarton på bordet med, ja. med en eller anden ting i, eller et eller andet i, der er ved at springe ud af den. Hvad er det? Ja, nu er den jo så høstet, men ellers så har der vokset fine svampe ud af her. Meget små, men fine svampe. Ja. Og virkelig, så er det jo bare noget kaffegrums ud fra skolen, jeg har blandet op med nogle svampe, okay. Mycelier. Og ja. Så er der jo vokset noget ud af den. Så det vil sige, at man tager simpelthen bare noget kaffegrums og propper i en mælkekarton, og så skulle det køre sig selv? Eller? Ja. Altså, skal lige have lidt vand. Så. Ja. Men vi kan jo lige prøve at... Ja, lad os prøve at skille den ad og se, hvordan man gør det. Altså. Fordi den her, den er jo så... Den er jo så... Ja, det kan godt være, at man kunne få en enkelt svamp med ud af den. Men hvis nu man kigger ned i den, så er der en fin svamp hernede. Ja. Altså... Og noget af det, det er jo fordi, jeg er lidt uhygienisk nogle gange, så noget af det er jo faktisk sådan lidt mugagtigt. Men hvad hedder det? Men man kan se, det er jo østershatten, der har vundet. Så det er den, der løb med den største svamp, kan man sige. Ja. Her kan man sige, det er noget af det her hvide noget, det er sådan østershat. Og her er den siddet. Og meget af det her, det kan man jo. Det er jo det fineste, altså svampen har været godt i gang her. Ja. Og meget af det her, hvis man lige tager det her mugkaløje væk, så meget af det her, det er jo østershat mycelier. Det kan man jo bare blande i noget nyt kaffegums. Mm. Og så vokser der nye østershat op af det. Ja. Så det vil sige, at man kan genbruge sin masse, man har, altså nu, du har på hænderne, du har taget ud nu. Det kan du genbruge igen og igen. Ja. Så altså, det gælder så selvfølgelig bare om, at, altså når man nu får kaffen, så skal det helst være sådan, så nogenlunde frisk, sådan at hvad hedder det, at der ikke har noget at sætte sig alt for mange sådan mugsporer og sådan noget inden, så det er ligesom af østershatten, der har sit der har forspringet, eller sådan sige, så den vinder over de andre svampe. Det vil sige, at mugsvampen den kan godt være mere hissig, altså i forhold til at springe frem med de andre svampe. Ja, den kan jo lige have noget at tage næringen inden den gode svamp kommer til. Ja. Sådan. Men mugsvampen, det er alt det grønne, ikke? Altså, alt det ja, det forestiller jeg mig. Ja. Nu er jeg på ingen måde at svampeekspert. Men hvad hedder det? Men altså den der kom ud her, og som jeg spiste, den smagte som østersat. Okay. Og jeg fik ikke hallucinationer eller noget. Nej, det var godt. Absolut nok gjort det rigtigt. Ja. Så. Men ellers så smuldrer man jo bare altså i alt det her, så blander det op med... Og så får man, så kan man simpelthen bruge det igen til at lægge en ny mælkekarton. Ja, nemlig. Hvordan er verden for... Altså, man åbner op i toppen, og så lægger man det ned i, eller hvordan? Ja, det er jeg i hvert fald valgt at gøre, altså, hvad skal man sige? Altså, simpelthen bare, jeg åbner toppen, og så plejer jeg lige at sætte en klemme på. Ja. Og så, hvad skal man sige? Først så blander man det lige op, altså, de her... mycelier her, og så med noget, hvad hedder det, frisk kaffegrums. Ja. Og det gode ved sådan en kaffe, det er jo selvfølgelig, at det er lige blevet kogt, eller skal man sige, så det er jo... Altså det er sådan set bakteriefri. Ja. Sådan, og så er det jo klar til at blande op. Ja. Og hvad hedder det, jamen, så skal det være sådan nogenlunde fugtigt, altså det må gerne sådan lige kunne hænge sammen. Ja. Hvad hedder det, så er det bedst. Ja. Og så ind i et skab med det en 14 dages tid og sådan noget. Så. Og skal det stå så længe alligevel for at... Ja, så får det lige... Så får du lige fat i det, og jeg lige kommer i gang. Ja, endelig. Og hvad hedder det? Ja, og det, der kommer ud, det er jo bare frugten. Eller hvad skal man sige, selve svampen, det er jo, hvad der sker hernede. Den Også ude i haven, hvis du ser en svamp, så er den jo... Ja. Den kan jo være så lille, men så alligevel nede i jorden fylder den måske en hel fodboldbane. Ja. Eller, hvorfor får man fat i alle de der svampesporer og alt det der? Ja, jamen, der er masser af steder på internettet, hvor man bare går ind og vælger. Ja. Og afhængig af, hvor meget man går op i det, nu går jeg meget op
i ting, der er meget nemme at gå til, ja. Men som man alligevel kan spise. Der er østersat jo. Den er ret nem at lave. Den er nem, ja. Men så er der også andre, der kræver sådan vækstmedier og modder og, okay. og specielle, spiser specielle ting og sådan noget. Ja, ja. Og hvad hedder det, og skal bore os ind i en træstup og, og alt muligt. Ja, det er lidt sjovt at se det der med, at der er jo, i princippet er der jo to forskellige svampe der, ikke? Der er jo østershatten, og så er der buksvampen, ikke? Og den ene er ulækker, den anden er, kan vi godt spise. Ja, ja, ja. Det er lidt sjovt at se, synes jeg. Mm. Men hvad så bagefter? Hvad vil du så bruge kaffekrumsen til nu? Jamen altså, så kan man jo egentlig, man kan jo bare smide det ud i haven, og så er det egentlig med til at gøde. Og så hvis man er heldig, så kan det være, at der går nogle nye østersatte op ude ja. I haven jo, for eksempel. Ja. Det sker der ikke noget ved. Nej. Svampe og planter, de er jo ret gode venner. Ja. Hvad hedder det? Det er jo egentlig, altså, hvad skal man sige, hvis du har en god svampekultur i haven, altså, man forestiller sig, at ja, du har de forskellige lag, altså nede i jorden, så svampen kan jo være med til at, det lyder lidt religiøst, men den er med til, at planterne kan kommunikere med hinanden. Ja, ja. Så ved du det. Så på den måde, og med til at transportere næringsstoffer rundt i haven også, så hvis den kan, hvad hedder det, altså, nogle svampe vender med nogle planter, og nogle andre svampe vender med nogle andre planter. Og sådan noget. Ja, fordi det er jo ikke helt, altså, der er jo forskellige svampe, ikke? Og nogle er ikke så gode for vores træer og noget, og vores andre planter ja. Spiser dem og sådan noget. Ja, man kan sige, der er nogen, der selvfølgelig angriber, hvad hedder det, levende træer og sådan noget, de er måske ikke så ja. Hensigtsmæssige, men østersatten her, som forskellige andre svampe, de samarbejder jo med træerne, altså. Så når træet har det godt, så har østersatten det også godt, så derfor sørger den jo ligesom for at skaffe de rigtige ting til træet. Ja. Men det er jo bedst at købe svampe på nettet, er det ikke det, frem for at skulle ud og finde dem selv? Fordi det kan man godt komme lidt uheldig af sted med. Ja, jeg er i hvert fald jeg er ikke så god til sådan noget i hvert fald. Så når der står østersat på, på posen, så ved jeg jo, at det er en østersat. Ja. Ellers har jeg jo ingen anelse om, hvad det er for en svamp, jeg ser. Og måske lige med undtagelse sådan en fluesvamp eller sådan det der rigtig røde, ja, kraftige. Det er godt værre, når man sådan lige ser den der kraftige røde farve, der går. Ja. Så. Du har melorum, og dem kan vi kigge på lidt senere. Ja, dem skal, ja. Men det er det, du bruger det til, er det? Ja, jo, det tænkte jeg egentlig. Hvad hedder det? Og det er jo mere for at bygge nogle flere, hvad hedder det? Altså jo flere, jo længere man kan gøre den her cyklus inde i ens eget hjem, altså, og jo mere ting, man kan få ud af forskellige former for affald, jamen jo mere bæredygtigt bliver det jo. Ja. Altså jo mindre skal man købe, og jo mindre forurene er man jo med til at forurene. Ja. Og tage på jordens ressourcer. Ja. Ja. Men er det bare at gå hjem på nettet, og så kigge og se, hvordan man gør det? Eller? Ja, men der er masser af video på YouTube og sådan noget. Og, ja. Og ellers skal man jo også bare forsøge sig frem, fordi det er jo ikke altid, man lige har de samme remedier, som de har på YouTube. Nej. Så. Men du så vælger at bruge, hvad hedder det, mælkekartoner. Ja. Kan man bruge andre ting til at så sin svampe i? Ja, altså hvad skal man sige, der er i hvert fald mange, dem der sælger dem, de bruger jo sådan en spand, der ligner lidt en mælkespand. Ja. Og så, altså nu drikker jeg ikke selv kaffe, så derfor er jeg nødt til at købe det ude på, eller hvad hedder det, forfærdigt i det andre steder. Okay, det var lidt svært. Ja, så, men dem der sådan drikker kaffe selv, de har jo sådan en spand, der er svaret til en mælkespand, ja. Hvor der så huller lidt ind i siden. Ja.
Og så, jamen, så er det sådan typisk startet fra bunden af, og så, så når man har drukket sin kaffe, så smider man bare kaffefilter hele molotausen i, oven i hatten på Østershatten, kan man sige. Og så efterhånden, så bliver standen jo fuld, og så, jamen, så, er det, så ryger den lige ind i skabet de der 14 dage, og så, jamen, så begynder den sådan lige at, ja, og så, ja, så går den nogle svampe ud af hullerne på den her spand. Så skal lige sørge for, at den får noget luft ind igennem siden og sådan noget. Du må heller ikke stå alt for tæt. Du må heller ikke tørre ud. Og, ja, der er mange ting. Det er sjovt. Det synes jeg, det er sjovt, altså, at man kan dyrke svampe og så spise dem derhjemme. Altså. Ja. Det er den lidt sjov ting. Og det er jo, altså, det er jo sundt. Altså, der er jo mange... Mm. Ja, fordi det, der er nogle gange er problemet med, det er jo det med at få alle de rigtige proteiner og... Ja. Altså, det har jeg heller ikke sat mig godt ind i. Ja, okay. Men det er sundt at spise svampe, fordi det er jo en plante, ikke? Altså, ja, eller hvad skal man sige? Jamen, det er ikke sådan lidt en blanding mellem en plante og et dyr. Ja, det er det. Sådan dem, der er rigtig hardcore, de tror jeg også, de spiser. Altså, den har jo ikke fotosyntese, ligesom plante. Og, men så render den jo heller ikke rundt, og, ligesom... mennesker og sådan noget. Er det kun kaffegrums, man kan bruge til at så det? Nej, altså, men du kan også bare bruge noget savsmuld eller noget, altså, alverdens ting. Altså, men kaffegrums, det har jo den fordel, at det er altså fuld ernæring. Altså, der er jo kun brugt 0,01% af næringsværdien, altså, til at give smag til det her vand, man har kogt. Ja, okay. Så derfor er der masser af guf i det her kaffegrums endnu, og det er jo pulveriseret, så det er jo til at gå til, både for svampe og andre ting. Ja. Okay, det er sjovt. Men du har flere, altså du har jo flere af dem, der står, ikke? Altså, hvor mange har du lavet? Jamen, jeg har sådan, jeg vil så prøve at sådan stille dem lidt forskellige steder i huset for at prøve det af og se, hvor de har det bedst. Ja, nemlig. Så hvor mange har du cirka lavet af dem? Altså, jamen, jeg har sådan en, altså, det første list, jeg lavede, der var vel sådan en 16-18 stykker. Sådan, så stillede jeg to i køleskabet, og to på hylden, og to ned i kælderen, og to alle mulige steder. Ja. Og så, så jeg sådan holdt lidt øje med, hvad går det helt i muk, eller kommer der en reelt svamp ud af det? Og det er jo egentlig lykkedes sådan okay med de fleste af dem. Så, ja, ja. Så andet list, det var, der tog sådan en stor vasketøjskurv, det ved jeg ikke, hvad der kan være i den. Der er måske en 30-36 stykker eller sådan noget. Ja. Hvor jeg sådan prøver så at bygge det op. Altså de andre har egentlig bare fyldt op fra starten af og blandet godt sammen. Hvor har det stået bedst henne så? Jamen jeg synes egentlig, at de fleste af dem der er dem, jeg har lavet, som var stillet to og to, de har bare sådan, dem køleskabet er jo så selvfølgelig længere om at blive til svampe. Ja, det er klart. Hvad hedder det? Koldt. Ja. Og dem jeg havde til at stå i stuen, jeg tror måske det var måske for tørt for dem alligevel, fordi der er alligevel meget sådan så luftcirkulation, og nu er det vinter, så hvad hedder det der med varme og sådan noget, det får dem nok til at tørre lidt hurtigt. Ja, de skal jo have noget fugt for at kunne vokse, ikke? Ja, det er i hvert fald brønden med dem. Ja, så, men så kommer man lige at vandre dem lidt, men hvad hedder det, de når alligevel at fordampe hurtigere, end de kan nå at optage, hvad hedder det, vand igennem rødderne. Så. Ja. Så mange af dem er lykkes så? Jamen, ja, det første liste, der synes jeg egentlig, at de flere, altså, der er de alle sammen blevet til noget. Altså, nogle af dem er blevet sådan bittesmå, og nogle er blevet lidt større. Ja, okay. Altså, men jeg vil sige, den der, hvad skal man sige, dem man køber, altså de, altså, hvad kan, altså den der, det der startkit sæt, hvis der er sat, altså, det bliver de jo sådan rimelig store. Ja. Sådan en rigtig stor mundfuld lækkerbisken. Ja. Så. Og hvad så? Så har man sin svamp, og man høster den, og hvad gør man så med den? Jeg plejer bare, jeg er sådan lidt primitiv, så jeg smider den bare på panden. Ja. Men altså, man kan jo lave en sovs, og man kan, jamen, alt verdens ting. Ja, så den er god for mange ting. Ja, alt hvad du kan bruge svampe til, der kan du komme i. Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske.